Programmet blev sponsoreret af Pornhub, Absolut Vodka, Smirnoff Vodka, Grey Goose Vodka, Belvedere Vodka. Jeg er Baba, og det her det er Babas køkken. I dag så laver vi... Hvad fuck laver vi egentlig? Og det kraftede mig ikke op, mand! Pandekager. Vi kan se, så har vi allerede pandekagemix fra Ralleren G. Vi skal bare bruge mælk så. Nu har vi vores mix og vores mælk. Vi mangler bare én ting så. Ja. Det var så vores ingredienser, nu skal vi bare i gang. Jeg har en smule vodka også. Jeg har en smule vodka. Det er kæmpe stort, så det var kraftigt med koldt. Så går vi i gang. Yes. Så fisker vi kraftigt om. Nu kommer til baningen. Husk at fordele smør mest muligt, ikke også? Bare ryst lortet sådan noget. Sådan sker det også lidt. Bare på køkken laver normalt lidt fejl. Kør igen. Fordel det. Nu kommer lidt deroppe. Og vi er i gang med første pandekage her. Og steger så fint. Vi kan se, at den skal have den her. I kan se det her, men man kan lige røre den. Og så er den lidt uspiselig, fordi jeg har puttet mine fingre ved røven på mig. Men den skal have sådan en gylden brun side, ikke også? Skal vi gøre sådan her, ikke også? Det er sådan noget rigtig Babas køkkenkvalitet, det her, mand. For det her, ikke også? Det er sådan noget fucking Kalle kan lave. Det er kraftigt med lort! Det er lort sådan noget der! Det er lort, mand. Rolig! Rolig! Tror du min mor? Du elsker at overdrive med. Så vi skulle komme til smagsprøven af Rose pancakes. Skal vi bare kan vi starte med at fyre noget syltetøj på. Så det tænker jeg, det gør jeg også. Jeg har sausage med lemonhartet og det samme med Jeg er alkoholiker. For der ikke sket en skid, så lad lige være med at lege på lidt tid. Ikke spilde min tid med ting, du tror du ved. Typisk dig gør mig ille. Jeg har ondt af den fyr, der skal knække dig. Han ved ikke, hvordan du tripper senere.